Hej, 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 og velkommen til. Og velkommen tilbage til min kanal. Jeg hedder Pia, og jeg er Palhs. Jeg har simpelthen lavet mit eget kit med mit eget papir. Og så synes jeg, at jeg vil lave en junk journal ud af det, så det blev en blå, hvid, sølv junk journal. Der kommer også desværre lidt ekstra farve på inden i, men jeg har prøvet at holde det så vidt det er muligt i blå, i hvidt, sølv. Og så har jeg selv lavet de her. Men jeg har lavet film om, hvordan man laver dem her. Lige mens I eller sidder der og beundrer min bog her, så prøver jeg lige at se, om jeg kan finde os inde på Facebook. Lige to sekunder, så skal jeg være der. Der. Nu skal vi så bare lige se, om vi kan komme på her. Det her, det er ikke selv mit eget design, den her. Den har jeg fået af en, der også laver junk journals. Så var det meningen, jeg skulle have lavet et eller andet, hvor det var, der skulle stå Palhs her om bag i. Men jeg kom lidt fra det, og tiden løb af med mig og det hele. Og så har jeg fået to, der skal være gæstedesigner. Det vil sige, at Helle, hun har fået et sæt af mig. Og så skal hun lave et eller andet. Og så har Hanne fået også et sæt af mig, og hun skal også prøve at lave et eller andet med det. Jeg er vildt spændt på at se, hvad de får ud af mit papir. Men det er sådan her, den ser ud fra siden og oppefra. Og bagfra her, der har jeg syet ind igennem her. Og så har jeg lagt et ekstra lag lim hen over her. Og inden vi går videre, så har jeg lavet sådan en her. En ephemera-bog. Og den har jeg simpelthen lavet. Fordi at da jeg skulle i gang med min ting her, så havde jeg 20 forskellige slags ting liggende fremme, så okay, det der giver slet ikke noget mening for mig. Jeg bliver nødt til at lave noget, hvor det er, jeg har det hele samlet. Så derfor lavede jeg den her. Når vi åbner den her, så er det også kun... Okay, der er lidt brun på os. Men ellers i samme farver her. Man kan også se her, der er lidt fra mit eget papir her. Og ellers er det bare nogle sider, hvor jeg har klistret noget vellum på og lavet nogle lommer. Og lommerne her, dem har jeg faktisk stjålet ideen fra Hanne af. Hun viste mig en ephemera-bog, hun havde lavet, hvor hun havde lavet lommer i. Sådan nogle her slags lommer. Og det synes jeg var jo vældig smart til jer. Det må jeg også prøve. Og så har jeg ikke været god nok til at lime. Men det er bare typisk mig. Nå, jeg lægger lige den her ned her. Rykker lige den anden, og sådan, så I lige kan kigge nærmere. Men det er det her tema her, jeg er kørt i. Det er også lommer. Og det der, det er nogen, som Heidi, hun har lavet for mig. Og de der små der. Og så havde jeg noget reste karton også. Så ja, det kunne jeg lige... Jeg ved altså ikke lige, hvad der sker, men den, det er ligesom om, den fryser, min skærm. Jeg ved ikke, hvorfor. Men det gør den altså bare. Og jeg kan ikke lave om på det. Nå, så har jeg lidt julemusik i baggrunden, hvis I kan høre det. Som I kan se, så har jeg lavet et bånd hernede. Og det bånd her, det har jeg også selv farvet. Og de farver, jeg har brugt til at farve alle mine bånd her, det er oxidblæk fra Tim Holst. Og det er den, der hedder Faded Jeans. Og så hedder den anden, den hedder... nej, det er kun den, jeg har brugt Faded Jeans til at farvelægge.
Og så hvis vi lige slår op på den første side her, så vil I kunne se, der er på de her sider her, der er stemplet en masse flot på her. Men inden da, der lavede jeg sådan noget papir her. Det her er originalen. Så gjorde jeg det, at jeg tog dem her. Jeg printede det ud. Og så begyndte jeg ellers at stemple, som I nok kan se her. Stemple. Og så fik jeg jo det her resultat ud af det. Så scannede jeg det ind igen. Og så printede jeg det ud. Og det er jo så det, jeg har givet til Hanne. Og så har jeg mailet noget til Helle. Men hvis vi lige kigger her, så tager jeg den her op her. Jeg synes, den her engel her, den var simpelthen bare så smuk, så jeg tænkte, den må jeg bare eje, og jeg må have den på. Det var på et stykke papir, så jeg klippede den ud i den mindre. Eller jeg klippede den ud. Og den er faktisk heromme. Og så var det så, jeg kopierede den her til en mindre størrelse. Så den er både bag og foran. En lille juleengel. Og det der, det er en 3D. Og så kan man så skrive her, og man kan klistre billeder ind her, hvis det er det, man gerne vil. Kan du rykke ned noget her? Og her, der har jeg lavet sådan nogle smarte billetter her. Jeg havde et stempel, der lavede den her. Og så stemplede jeg bare et eller andet krimskrams ind i her. Og så har jeg ellers bare klippet ud og foldet. Og det har jeg så gjort hele vejen rundt her. Det synes jeg, det var lidt sjovt. Det er billetten til juleeventyret. Og det der, det er fra Home. Nej, hvad er det, den hedder? Time to Home. Og det er der mange af tingene her, der går igen hele vejen igennem. Også her. Som er fra det af. Og igen, det er noget bånd, jeg også selv har farvet med faded jeans. Alt bånd, hvad I ser, det er noget, jeg har farvet i faded jeans. Og den her, det er en seam binding. Og den, jeg kan aldrig huske, hvad den hedder. Men det er lige meget. Men jeg har i hvert fald tags her. Og her. Og så har jeg sørme også nogle tags herom. Og nu tænker jeg nok, hov, hun snakker egentlig dansk i dag. Hvad er nu det for noget? Jamen det er fordi, jeg har fået en forespørgsel om jeg ikke godt vil prøve at lave både en dansk og en engelsk udgave. Så tænker jeg, med den her, der synes jeg, at det skulle være det skulle være til jer danskere. Og så har jeg lavet den her top her. Og så vil jeg overveje at lave den også på engelsk, men jeg ved ikke rigtigt. Og det er også fordi, at jeg har tænkt mig at lave noget giveaway, hvor det er, jeg giver. Jeg sender et par stykker af dem her afsted til jer. Og nogle, hvor det er, der også er stemplet på. Men I får ikke en hel kollektion. Det gør I ikke. I får et par stykker. Og hvis der er nogen, der er interesseret, så kan vi altid snakke om det. Så har jeg også lavet nogle små tags her. Også hvor det er, jeg har selv stemplet og mit eget papir, og jeg har farvet mit eget bånd. Også med den anden her. Jeg har lavet en lille sjov blomst. Det var faktisk en kuvert, jeg havde, som jeg så har puttet ind i min journal. Og det var faktisk et lille tag, hvor jeg tænkte, okay, det kan vi lave anderledes. Så det blev sådan en her sjov en. Og den her, det er en lille klips. Prøv at se her, man kan tage den af her. Hov, ja, man kunne tage den af. Det var så ikke så godt. Hov, hov, hov. Det var så meningen, den skulle have limet fast her på, ikke? Og så skulle den så sidde ind her, med den her på. Og det var så en ganske almindelig kuvert. Og så har jeg lavet sådan, så der er en lille lomme herinde, hvis man skulle lige have en lille hemmelighed eller noget. Og så har jeg lavet et lille kort. Jeg synes godt nok, den er meget mørk herovre, hvor jeg står. Det forstår jeg ikke helt. Nå.
Vi prøver at gøre det her over i sig. Og så kan man så skrive bagpå, hvis man har lyst til det. Sådan der. Nu sætter jeg bare lige klipsen på her. Sådan der. Okay, vi fortsætter. Her har jeg også lavet en lille trap. Og den her trap her, den er faktisk lidt sjov. Jeg vil gerne vise jer, hvordan jeg faktisk har lavet den. Skal vi lige se, om jeg kan finde noget papir. Jeg skal jo helst ikke tage mit originale papir. Det vil være lidt øvrigt. Lad mig lige se, jeg har vist noget liggende hernede. Jeg har noget her til mit sorte. Jeg skal lave en sort journal. Man tager bare den her, bukker den ned. Ikke særlig tyk, men bare sådan her cirka. Så har man selvfølgelig lige en saks. Og så klipper man op her. Det gør ikke noget, der er den der streg der. Jeg skal jo bare lige vise det bare sådan kort. Så kan man selv bestemme, om hvor langt man vil have den. Jeg synes, at den her størrelse, den er meget passende. Passer den ikke meget godt her? Jo, sommer så. Jeg skulle tro, at jeg har lavet et par stykker af dem. Det har jeg også. Nå, men så har vi den foldet her. Så folden vender opad den vej. Så har jeg den her. Der ser sådan her ud indeni. Med den der sjove en her. Så åbner jeg den selvfølgelig. Og så i stedet for bare at proppe ind i og gøre sådan, så kan jeg jo ikke se noget. Så vender jeg dem altid om og kigger. Så går jeg ind her, tager den op, sådan så den er lige meget på begge sider. Og midten, nogenlunde i midten her, op af den der streg, der sidder her. Og så klipser jeg bare. Whoopty. Det samme også herover. Lige meget på begge sider. Og så klipser vi. Og whoopty, så har vi en. Det er jo rigtig smart. Man kunne også gøre noget andet. Hvis vi lige bare klipper noget her. Sådan der. Så kunne man tage en lille saks. Eller et eller andet. Så kunne man lige folde den her på midten her. Sådan der. Vender vi den om her. Sådan så bukningen er den her vej. Og bukningen er nedad. Og så finder man bare ud af, hvor langt ind vil man gerne have den. Vi tager den rimelig langt ind den her gang. Sådan der. Se. Så har vi en lille tap her også. Eller den er ret høj faktisk. Okay. Så der er masser af muligheder at gøre det på. Det er jo bare at have både i det. Og prøve sig frem. Det er hvad jeg har gjort. Sådan. Så går vi videre her. Jo, så har jeg sådan en lille blomst her. Det er faktisk for noget... Hvad hedder det? Det hedder noget... ligesom noget blonde noget med blomster på. Så jeg bare klipper dem op. Det er også for den der serie, det er. Og det der. Der har jeg bare klippet det ud. Og her der har jeg lavet et sjovt lille tag her. Jeg har klippet hul herinde, også på bagsiden. Og så har jeg lagt, I ved, de der, ikke plastiklommer, men de der plastik-shitek, nej, det hedder det ikke. Det er sådan nogle plastiklommer-agtige noget, man får, når man for eksempel køber sådan nogle små ting. Så klippede jeg det bare ud og klistrede ind i her på den ene side og på den anden side. Og så lavede jeg sådan nogle der med en tag. Nej, hvad hedder det? En punch. Og så er det bare blevet sådan der. Så ja, sådan kan man også gøre det. Og det er så den anden side af kuverten. Winter is time for home. Vinter er tiden til at komme hjem. Så har jeg taget en også noget på det der sæt af, hvor jeg så har taget toppen fra en tag og proppet ned i, som om at det var en T. Og så har jeg her.
Så har jeg lavet et tag her. Og et tagspot her. Og igen en rose her. Nej. I kan godt glemme det der. Og her har jeg lavet sådan, så der er et tag her. Og en tag herop. Og igen det er min egen papir, jeg har brugt hele vejen igennem. Og det her, det er også mit eget papir. Der har jeg bare stemplet en baggrundshalløj på her. Sådan der. Hele vejen igennem er det kun mit papir, jeg har brugt. Og ikke noget andet. Og der er selvfølgelig teksten fra nogle af de der andre serier, der jeg har købt jo, ikke? Men det her, det er helt mit eget, det her. Og min blonder også. Det her, det er så fra Mintag. Det var sådan en lang slip, man kunne købe, hvor man kunne klippe dem derud. Og her er der så resten af den. Og så det der på et ekaton, hvor der er også noget sølvglimmer på her. Og så har jeg limet den på anderledes den her gang, fordi jeg tænkte, den skulle være anderledes. Og så har jeg sat en hvid pose ind under her. Klister mit eget papir på, og så har jeg så klister de her ting på her. Og washi tape hernede. Og så er der her. Der har jeg lavet det sådan, så man kunne skrive ind i her. Og igen, det er kun mit papir, det her. Og noget washi tape, der holder fast på, ikke? Og en rose fra et ark, jeg havde købt. Hvor jeg kan ikke helt huske, hvad det hedder. Men hvis jeg kommer i tanke om det, skal jeg nok lige tage et billede af det. Og så et ur, hvor jeg selv har sat viserne på, fordi klokken er lige snart 12, så det er snart juleaften. Ja tak! Og en rose igen på samme kit, eller den der blok der, hvordan man kan trykke noget. Og den her er lidt speciel, fordi jeg var på Scrapmania, hvilket jeg også har skrevet heroppe, og det var den 2. november. Og der var jeg hen hos Your Own Scrap, og lærer at lave den her. Og jeg blev bare så betaget af den, så jeg tænkte bare, ja, den må jeg prøve noget mere af. Og så står en af dem, jeg var sammen med, og kigger på den, og bare lige lægger den ned i min bog her. Lige der, hvor den ligger der faktisk. Og på samme måde, så tænker jeg, det ser sgu da bare godt ud. Ved du hvad, den ligner mig videre fast lige der. Og så har jeg skrevet lidt om, hvad det var for noget, det gik ud på. Og så noget af mit eget her også. Så prøver vi en lille sommerfugl på, bare for at give lidt pynt. Og det er et ekstra pynt her. Her der har jeg lavet sådan, så der er to af mine egne tags. Dem har I jo set mig lave på noget tid siden. Og det er jo så dem, jeg bruger nu. Den her om bagved her. Og så har jeg lavet sådan, der er ikke noget på den her, men jeg tænkte, det skulle være sådan en lille skrive halløj der. Og den kommer ind bag her. Og det er så også for mit eget, som jeg har også selv lavet her for noget stykke tid siden. Der er bare klippet ud i mindre stykker, og her også. Og det her, det er også noget, jeg selv har lavet. Og her er en lomme. Jeg fik idéen fra et andet digitalt kit, som jeg havde klippet, eller som jeg havde printet ud, og så tænker jeg, det vil jeg da også lave ud af mit kit, så jeg lavede også lige sådan en lomme der. Og så med mit eget tag her. Se, det var de der blonde blomster, der jeg snakker om, at man kunne få. Og så er der sådan en her, hvor der er, man kan skrive om bagpå, hvis man har lyst til det. Og det er den der, man kan lægge ned i et fad, sådan et stort aflang en her. Kommer vi herover til. Igen, det er min egen tags. Og så er det dem her, man kan købe, hvor der, jeg tror, der sidder fire i, eller sådan noget. Og så kan jeg også godt lide, at man sådan kan kigge videre på de næste. Og igen her, der kan du se, at der er en kuvert nu. Og så har jeg også puttet det i, som jeg også selv har lavet her, ikke? Sådan der. Stempel lidt. Og den her fine en. Hvor der jeg har så skrevet god jul på. Og her det er en glassy bag.
Jeg har købt på AliExpress. Så har jeg embosset den. Og så har jeg taget blue jeans. Og lige kørt stille og roligt henover, så den fik de her blå nuancer. Det kan jeg bedre se her. Og det er også for det der kit der. Der hedder... Ja, det sagde jeg til at starte med. Og det er det der også fra. Det er det for noget andet, noget jeg har fået af Heidi på et tidspunkt. Det kan jeg ikke helt huske. Og her der har jeg lavet en clips. Nu ser vi lige, om jeg kan pille clips ned. Hvor det er, jeg har puttet en blonde på den ene af de her ben her. Som I kan se her. Og så har jeg sat en knap der. Og en sjov knap her, som er ude i enden her. Og så har jeg puttet et tag i, som er mit eget her. Og på den anden side her, der er der så en lille kuvert, som jeg selv har lavet. Også med mit eget papir. Og et tags mere. Og dem der har jeg punchet ud. Sådan der. Skal vi se, om vi kan lukke den igen. Det er godt. Sådan der, og så lige en lille tand ned her, fordi så kan man altid lige hænge en eller anden charme på. Det var faktisk også meningen. Kan vi bare hænge derude. Det var faktisk meningen, at jeg ville have puttet nogle charmes på rundt omkring, men det har jeg ikke fået gjort, og jeg tænkte bare, nej, det er også lige meget. Det var også meningen, at jeg skulle hænge noget. Undskyld. Jeg skulle også hænge noget ned af her, den der, men det fik jeg heller ikke rigtig gjort. Og så har jeg lavet sådan en sjov en her. Jeg har taget noget fra et ark papir sådan her, og klippet over og klistret på mit eget papir. På begge sider her. Godt så. Sådan der. Men det er i det der A6 side. Og det der så for det andet kit af, og så noget bling bling på. Men det er mit eget kit, der er inde i. Det kan I også se her. Og her der er så brugt en stencil og farvelagt dem her, og så puttet noget nubedrops på. Det der glimmeragtigt noget. Ikke glimmer, men det er nubedrops. Noget shiny noget i. Det er det samme her også. Og så kan man så skrive på bagsiden, ikke? Sådan der. Og det putter så ind her. Sådan der. Og så er det den sidste ende af kuverten her. Og der er så glemt at putte noget i, kan jeg se. Skidt pyt med det. Jo. Hvad sker der her? Nå. Og så har jeg taget den der ja, døjle, tror jeg nok det hedder. Og bare klistret på den her gang, og så har jeg brugt en blomst på. Og en krondyr. Og noget krimskrams der, og så har jeg så lavet den her blomst her. Og der har jeg også lavet en film med, hvordan man laver den. Ikke lige den der, men en anden farve. På en clips. Sådan der. Og så har jeg lavet sådan en lille lomme her. Hvor der er også et lille tag ned i. Den har jeg ikke fået lavet noget ved. Og så er der den her. Der er bare sværtet ned i kanterne. For det kommer til at ligne midt så meget som overhovedet muligt. Ikke? Og igen en af mine blomster. Med et tag, hvor der står glædelig jul. Og på bagsiden står der så Palhs 24. december. Det er, hvornår vi holder jul i Danmark, jo, ikke? Og her der har jeg så klippet resten af den der store døjle der. Og på den lille dims i. Og så har jeg lavet sådan en her lille sjov en. Og på bagsiden der har jeg så lavet den her. Det er også det der papir fra de andre her. Det sæt der. Og der har jeg lavet det som en blok.
mit eget papir ind i med noget blonde på hele vejen igennem. Sådan der. Og så den sidste side her. Også mit eget tag her med lidt sølv i. Og så tre tags her. Dem har jeg heller ikke gjort noget ved. Sådan der. Og så er det bare at binde igen. Hov. Men jeg håber, I kunne lide det, I så. Og hvis du er interesseret, så skriv til mig. Så vil jeg da meget gerne sende en freebie til dig. Og hvis der er nogle spørgsmål ellers, hvordan jeg har lavet nogle forskellige ting eller noget i den, jamen spørg endelig løs. Der er ikke nogen dumme svar. Der er ikke nogen dumme spørgsmål, det er kun dumme svar. Og jeg svarer på alt. Også personlige ting, næsten. Alt med måde, ikke? Selvfølgelig. Men så siger vi bare herfra, glædelig jul! Ej, nu skal jeg nok op. Jeg tror bare, jeg er lidt overtræt. Kan I nu have en dejlig dag, og vi ses derude. Pas på hinanden og på dig selv, hvor der er ikke andre til at gøre det. Hej hej!